Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det torsdag den 27. april 2023, og jeg er faktisk lige kommet hjem fra Australien. Det er torsdag i dag, og jeg landede mandag aften, så jeg har virkelig ikke været hjemme i særlig mange dage. Jeg var hen og besøge min kæreste, og der kommer snart en Australien vlog ud. Den kommer faktisk ud ikke en mandag, den kommer ud en eller anden dag som sådan en bonusvideo, så det kan I glæde jer til. Men i dag, der tænker jeg, at jeg gerne vil vlogge. Jeg synes bare, at det kunne være mega hyggeligt, og nu er jeg sådan back in Denmark, så i dag, der skal der ske en masse hyggelige ting, og I kommer bare møde mig hele dagen. Jeg skal sådan gøre mig klar og sådan noget her til morgen, og det tænker jeg, at jeg vil tage jer med til. Sådan get ready with me kind of vibes. Og så senere, der har jeg to aftaler med Myrna, og jeg har ikke set hende i så lang tid. Altså, jeg har ikke set Katrina i sådan en måned eller sådan noget. Jeg savner hende så meget, så jeg glæder mig virkelig meget til at se hende i dag. Og det, der skal ske, det er, at vi først skal til et event i dag, og så senere, så skal vi ind og se en film, der hedder Beautiful Disaster, som Anna Brian har inviteret os til forpremiere til. Og det glæder jeg mig virkelig meget til. Det er inde ved Nordisk Film i Valby, så der tager jeg også Myrna med. Så vi får bare sådan en hyggedag i dag, og I kommer selvfølgelig med hele dagen. Klokken den har lige ramt 9, og det er faktisk ret sjovt, fordi på min telefon, så kan jeg så ligesom lave, ja, så jeg kan følge med i en anden tidszone. Og der har jeg så sat Sydney, og der er plus 8 timer, så klokken er 17 der. Jeg lige facet med min kæreste, han har lige fået fri fra arbejde, og jeg er sådan lige stået op. Jeg vågnede for sådan en halvanden time siden, men jeg har bare ligget i min seng, fordi jeg har stadig en lille smule jetlag. Men det har faktisk været virkelig godt, jeg har næsten ikke haft jetlag. Det vil bare sige, at jeg går lidt tidligere i seng og vågner lidt tidligt, men det er fint for mig. Det kan jeg godt lide. Jeg skal til at lave noget morgenmad, og jeg er faktisk ret sulten, så jeg tænker, at jeg vil lave nogle scrambled egg med noget beans. Altså sådan nogle her baked beans, jeg synes, de smager så godt. Og så måske lige et ristet brød med noget ost. Det er lige, hvad jeg har lyst til. Det her, det er lige min morgenmad i dag. To æg scrambled, en sådan standard portion af baked beans. Der kom faktisk lidt mange ud der, det var ikke meningen. Og en ostemad med sådan en mellemlæret ost med sådan højt proteinindhold fra cheesy. Mmm, virkelig god. Så det vil jeg lige få spist, og så kommer jeg tilbage. Klokken den er blevet 9.30 nu, og jeg har faktisk noget mega spændende, som jeg skal vise til jer. Og det er fordi, at jeg har indgået et samarbejde med Lyko. Der er lige nogen, der skynder ud. Jeg har været mega excited for det her samarbejde, og jeg er så glad for, at sådan at have det. Hvis nogen af jer ikke kender Lyko, så er det ligesom bare en hjemmeside med sådan alt beauty, hårting, hudpleje, makeup, altså sådan alt, hvad der indfatter det, og det kan jeg jo rigtig godt lide, som I nok ved. Og jeg har også en rabatkode til jer, og det er LYSEMADSEN20, og den vil være gyldig i 7 dage, altså en uge fra nu af. Så hvis I kunne tænke jer noget nyt makeup eller noget nyt hudpleje, noget nyt hårtools, shampoo, balsam, whatever, så kan I i hvert fald spare 20% med min rabatkode, så det er lidt smart. Og jeg har bare ventet til at unboxe den her video til, at jeg skulle vlogge i dag, fordi at der ligger nogle ting i, som jeg rigtig gerne vil bruge i dag. Oh my god, I am in heaven. Jeg har været inde og bestille en masse ting herunder, også nogle hårprodukter. Jeg har bestilt sådan en shampoo balsam duo for Kevin Murphy. Og det her, det er deres Repair Me serie. Og jeg har både en shampoo, så har jeg også en conditioner til det, altså en balsam. Så har jeg også bestilt sådan en her mega sej, sådan en conditioner spray, som man sprayer håret, og så er ens hår bare virkelig blødt og nemt at rive ud. Den hedder Untangled. Og så har jeg bestilt noget, som jeg faktisk engang havde, og det er den her Shimmer Shine Spray. Lige man sprayer i håret, og så får man bare sådan lækkert shine til håret, og det er virkelig flot, især sådan, jeg har jo blond hår, og sådan, men bare generelt, det er virkelig pænt. Og så ligger der også en masse andre makeup produkter hernede, men dem vil jeg prøve senere i videoen. Og det glæder jeg mig super meget til, men vi stiller den lige der. Jeg skal nemlig i bad nu, og så tænkte jeg, at jeg gerne vil prøve det her nye noget. Jeg glæder mig sindssygt meget til at prøve den her shampoo og balsam, og jeg tænker bare, at jeg vil hoppe ind i badet, og så vil jeg få badet med. Badet, og det var simpelthen så dejligt at bruge min nye shampoo balsam. Ikke nok, men den duftede virkelig godt, selvfølgelig bare sådan, den var bare god, kender I det? Jeg var faktisk også inde hos en klinik i går, der hedder Envivocare, fordi at jeg er i gang med at få fjernet min aknear. Og det gør jeg ved hjælp af en behandling, der hedder skinpen. Den gør sådan lidt ondt, sådan. Men du ved, man må lide for skønheden. Og så skal jeg have et par gange. Det var min anden gang nu, og jeg tror, jeg skal op imod de 5-6 gange, før min ar er helt væk. Det som behandlingen gør, det er, at der er ligesom sådan en pind-agtig skin pen. Så har den ligesom de her små nåle, som ligesom går ind og ud i din hud, og det er sådan, af hvad jeg har forstået, så er det fordi, den sådan lidt ødelægger hudens
overflade, for at huden så kan hæle sig på ny uden de her ar og indhulinger, som man nu end måtte have fået fra sin akne. Jeg er i gang med et forløb derinde, så og der var jeg i går kl. 13, og inden for 24 timer, det vil sige, at jeg må også først lægge makeup kl. 13, og klokken er 9:15 nu. Man kan godt blive sådan lidt rød og skalle efter. I går lige efter var jeg i hvert fald meget rød, men det er ligesom gået væk hen over natten. Og så kan jeg bare godt mærke, at jeg er lidt tør, men det er mega sejt, og sådan, jeg har virkelig gerne ville væk med min akne i så lang tid. Men jeg har lige taget mit hår op i den her turban, og nu vil jeg rigtig gerne prøve de her to produkter også. Både den her, som man ligesom kan bruge, når man skal rense sit hår ud. Det er i hvert fald sådan en leave-in conditioner detangler. Mit hår kan nemlig godt være ret filtret, når det kommer ud af badet. Så det tænker jeg egentlig bare, at vi skal prøve. Og de her produkter, de dufter seriøst af sådan, det man får til frisøren. De dufter så godt. De dufter ægte af frisørprodukter. Jeg tror godt, I ved, hvad jeg mener. Se. Okay, aldrig har det været så nemt lige at rette det derud. Men den hjælper i hvert fald. Og så er den også bare med til at gøre ens hår blødt, tror jeg. Og så tænker jeg vel også, at den gør sådan, at man ikke taber lige så mange hår, når man rærer sit hår. Fordi man ikke skal rive det så meget. Jeg er også i gang med sådan et projekt om at få godt, sundt hår igen. Det vil sige, at jeg ikke får mig til at farve det. Og jeg vil virkelig sådan passe meget på det. Jeg vil kun bruge varme på det sådan mindst en gang om ugen. Og med varmebeskyttende. Og så vil jeg bare lade det gro. Fordi jeg har faktisk fået sådan ret tyndt, fint hår, selvom jeg egentlig har ret tykt, sundt, meget hår fra naturens side af. Men det er bare det der med, når man afblejer det og sådan noget. Altså, det gør virkelig ikke noget særligt godt for håret på længere sigt, og det har jeg først kunne mærke nu. Også fordi jeg normalt er blond, så sådan, jeg ved heller ikke lige helt. Og mit hår føles jo så blødt. Ej, den dufter også godt. Jeg får så lækkert hår i dag. Ej, yes, det er som om, jeg bare sådan kan mærke, hvor blødt og sådan hydreret det er. Jeg har lige sat mig ved min computer, fordi efter jeg kom hjem fra Australien, så er der så meget halløj, jeg skal have styr på. Det er som om, der sådan lidt sprang en bombe i mine mails, og med sådan revisor og økonomi og alt muligt, mens jeg var væk, så sådan, jeg skal lige have styr på det hele. Så det vil jeg egentlig lige få sat mig og gjort, men det er jo ikke så spændende for jer. Så jeg kommer tilbage, når jeg lige har fået ordret det meste. Jeg har fået lavet alt mit kedelige administrative arbejde. Jeg drak også lige sådan en her, som snack. Jeg blev sådan lige lidt sulten. Men nu er klokken blevet 13:30 præcis, og jeg tænker lige, at jeg vil lave noget frokost. Her om 2 timer, der skal jeg være til det event der, så jeg skal lige spise noget frokost og gøre mig klar. Jeg render lige rundt i den her sådan total bamsetrøje fra H&M, fordi at jeg går og fryser. Jeg blev også mega forkølet, efter jeg var på flyve, hvilket var lidt irriterende. Men jeg tænker i hvert fald bare lige, at jeg vil få bikset noget tunsalat sammen. Jeg plejer bare at lave det af tun, mayo og så noget grøntsager. Jeg tror, jeg har noget rød peberfrugt og cornichoner, som er sygt godt at tage i. Så det vil jeg lige få gjort. Så jeg har lige lavet en portion tunsalat, og det er bare med tun, mayo, peberfrugt og cornichoner. Og så har jeg lige ristet 3 skiver rugbrød og lige taget en kold cola zero. Så det vil jeg lige spise. Klokken den er blevet 14:20 nu, og nu sidder jeg foran mit makeup spejl, fordi det er blevet tid til, at jeg skal gøre mig sådan ægte klar til dagen nu. Og det er altså også blevet tid til, at vi lige skal se, hvad der gemmer sig hernede. Og så vil jeg i hvert fald lave sådan et makeup look. Lyko har også nogle af deres egne produkter derinde, og derfor har jeg prøvet at bestille deres seje beauty blender. Det er altid ret med en ny beauty blender, og den her, den ser vildt sej ud. Jeg tager bare lige op lidt random, men bare lige så jeg kan se, hvad jeg har bestilt. Og også fordi sådan, man glemmer det lidt, når man bestiller mange ting, så man er sådan, nå ja. Så har jeg bestilt den her Liquid Face Blush fra Giorgio Armani. Den her glæder mig så meget til at prøve. Så har jeg bestilt en foundation, som jeg seriøst ikke har haft siden 8. klasse. Eller sådan noget helt sindssygt. Jeg har ikke haft den i så lang tid. Det er MAC Face & Body, og jeg er ret spændt på, om det er sådan om den matcher mig, fordi jeg har bare ikke haft den i så lang tid, så jeg vidste ikke helt med farve. Men det her, det er i hvert fald den, der hedder C3. Så nu må vi se. Jeg har også bestilt den her concealer. Den er seriøst så god og mega billig. Den er bare fra Maybelline. Det er den der, man kender den godt. Sådan, den har bare været på markedet i evigheder. Så jeg har bestilt den her mascara, og det er Lancôme's Hypnose mascara, som jeg elsker. Men den her, det var sådan en anden form. Det er deres volume mascara. Så den glæder mig også virkelig meget til at prøve. Vi har også noget fra MAC her. Hvad er det nu, det er? Glowplay Lip Balm. Det er sådan en læbestift, lip balm-agtig. Så har vi endnu noget fra Giorgio Armani, og det er deres eye tint. Det er simpelthen sådan en liquid eyeshadow, men sådan et eye tint. Det skal vi lige prøve at se, om vi kan lave noget med. Så har jeg også bestilt den her Bronze Glow Priming Moisturizer. Jeg tror, det er sådan en primer med lidt tan-i-agtig, eller sådan lidt bronze i, når man er lidt bleg. Så ja. Yeah.
Så har jeg også bestilt en cream bronzer for Anastasia. Den ser sådan her ud, og den glæder mig også virkelig meget til at prøve. Det er som sagt en cream bronzer. Og en sidste ting, det er en brow pen fra Anastasia i farven medium brown. Og den har jeg haft før i mit liv, og den er bare sindssygt god. Det er ligesom til at lave sin øjenbryn. Så jeg går lige ud og gør den her ved, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal begynde at lægge makeup. Okay, så jeg sætter lige mit hår op med de her clips, bare lige så det ikke er i vejen. Jeg lægger lige hurtigt lidt creme, fordi jeg jo fik den der behandling i går, så min hud er sådan lige lidt ekstra tør og sådan noget. Det key til en god base makeup, det er virkelig også bare sådan der fugtet hud. Nå, så vil jeg prøve den her seje ting fra Hiccup, og husk, at alle de her produkter kan man jo få inde hos Lyko, og jeg har jo også den her rabatkode til jer. Rabatkoden det er Louise Madsen 20, og den giver 20% rabat de næste 7 dage, altså den næste uge, så det er lige luksus. Jeg ved simpelthen ikke lige, hvad jeg skal tage den ud med, fordi jeg er ikke så glad for sådan at bruge mine hænder. Jeg tænker lige at bruge sådan en her brush fra Clinique. Den dufter sygt godt. Den giver ligesom både sådan en lille tan, sådan lidt sunkist, og så den moisturizing, og åbenbart også en primer, og så synes jeg også bare, den giver et virkelig flot glow. Den vil også være virkelig flot sådan at blande en foundation med, men så jeg bare lige den her på først. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det, men jeg har fået et sygt flot sådan glow. Jeg tror faktisk også, den vil blive virkelig flot, hvis man påførte den med fingrene. Nu skal vi til det spændende. Vi skal bruge den her foundation, som jeg synes, jeg har brugt i så lang tid. Og hvis man ikke kender Face & Body Foundation, så er det jo sådan en meget vandet, letdækkende foundation. Rigtig god til sådan om sommeren, og hvis man bare ikke lige ønsker et full foundation look. Jeg tror, den passer meget godt i farven. Jeg ved ikke, om jeg lige skal gå ind med en børste, det plejer jeg at gøre, men jeg ved ikke lige, om det bedre med en beauty blender. Det er fordi beauty blender, der føler altid, at den tager rigtig meget produktet. Vi går ind med en børste. Det er mit yndlings. Så jeg tager den lige lidt ned af halsen her. Bare så vi lige 100% matcher. Jeg synes virkelig, den giver et flot look. Meget naturligt look. Og jeg synes bare, farven passer perfekt. Nu går jeg så ind med en beauty blender. Det gør jeg altid bare efter, fordi så dupper jeg det lige sådan ind i huden ordentligt, så man ikke får nogen penselstrøm, men også bare så det ligger lidt mere sådan naturligt og bedre på huden. Altså det ligner vitterligt, når jeg kigger ind i spejlet, sådan at jeg ikke har foundation på, men det har jeg, og det kan også sådan, det ved jeg jo, hvad jeg har, fordi jeg ved, hvordan jeg så ud ude. Den her, jeg har bestilt, har jeg allerede, så jeg vil lige sådan få brugt den op, inden jeg sådan åbner en ny. Men den her, den er bare så flot til sådan under øjnene. Den lysner virkelig flot op, og sådan hvis man har lyst til at lave lidt highlight, sådan lidt contour i ens ansigt. Og i morgen, der skal jeg i byen, og jeg glæder mig, fordi jeg har ikke været i byen i så lang tid. Jeg synes bare, at det griner til mig sammen med mine veninder og sådan noget der. Vi har det altid mega sjovt. Og concealer under øjnene, det tager jeg også altid ud med en beauty blender. Jeg synes bare, det sidder allerflottest, når man gør det sådan. Så jeg vil godt lige prøve den her cream blush, jeg har fået. Og der bruger jeg lige sådan en meget kompakt børste. Og så påfører jeg den ligesom bare med den her børste, der hvor jeg ville påføre, og jeg duber det sådan lidt ind. Også virkelig god farve. Jeg føler også, det bliver sådan en meget flot, sådan let, naturlig makeup, og det gør det jo også bare sådan, som sagt, med cream-produkter, hvis man altså lægger dem ordentligt. Så tager jeg lige lidt heroppe i panden også, og lige her ved næsen. Og så konturerer jeg også lige min jawline lidt her. Så skal vi prøve den her blush, og jeg har min i farven 30. Er det det farven er? Den ser sådan meget koralfarvet ud, sådan lidt lyserød-agtig. Nå, men jeg tager den egentlig bare lige heroppe på kinden. Bruger jeg lige en lille stipple brush til at blende det ud. Den giver et virkelig naturligt flot sådan, jeg har lige siddet ude i min have i 40 minutter. Look. Den er bare ikke så pigmenteret, som andre er, men det kan jeg faktisk meget godt lide, så ligner man ikke sådan en lyserød dukke-agtig. Jeg synes i hvert fald, den er virkelig flot. Jeg vil lige prøve den her eye tint, og jeg er sådan lidt, jeg ved ikke helt, hvad man gør med den. Nu prøver jeg egentlig bare lige at lægge den her på øjenlåget. Lægge den lidt opad her. Kan I se det? Og så tager jeg lige sådan en lidt mindre sådan foundation brush-agtig og duper den lidt ind. Det jeg tænkte med den her, det var, at den ligesom bare kunne give mig sådan en flot skygge på øjet. Det kan jeg nemlig meget godt lide. Og så tror jeg faktisk også, at den fungerer som en primer, så hvis man vil lægge øjenskygge ovenpå, så creaser det heller ikke. Det synes jeg faktisk er meget pænt. Det giver ligesom bare lige lidt. Jeg lægger lige lidt puder, og det gør jeg altid med en svamp, så synes jeg bare, det sidder vildt flot. Så skal vi lige have tegnet min øjenbryn lidt op. Og her der udfylder jeg egentlig bare lige sådan der, hvor at min hår ikke er så markeret. Det synes jeg faktisk gav sådan et virkelig flot, naturligt bryn. Kan I se forskel? Det var nemt og hurtigt. Så sætter jeg dem lige, så de stritter opad. Et lille lifehack til jer, som virkelig har hjulpet mig, det er, at jeg følte aldrig, at min sådan brow ligesom holdte ved min øjenbryn. Men jeg har fundet en metode, hvor jeg synes, at det holder. Og det er, efter man lige har påført produktet, så tager jeg bare lige mine fingre og ligesom flader det ud. Så det er bare som om, de sidder meget bedre. Så vil jeg lige prøve den her læbefarve fra MAC, og den er i farven Sweet Treat. Ej, den er pæn. Den er sådan lidt nude i det, men den giver ligesom bare sådan en virkelig flot tint. Og så er det ikke en læbestift, det er sådan en lipbalm farveagtig, føler jeg. Den er da meget flot. Og så vil jeg prøve den her mascara, og den er jeg ret spændt på at prøve. Okay, det giver da nogle lange vipper. Kan I fornemme det? Jeg slutter lige mit look af med en setting spray.
Og så er jeg egentlig done. Det var et mega nemt hoodie look, og jeg kan godt lide det. Det er sådan en meget natural nude look. Og det kan man jo ikke gå galt i byen med. Men, så I kan jo tjekke Lyko ud. Alle de her produkter er i hvert fald tilgængelige derinde. Og så vil der selvfølgelig også lige være et link nede i beskrivelseboksen. Klokken den er blevet 10 minutter i 3 nu, og jeg skal mødes med Myrna 20 minutter over 3 på vores cykel. Fordi at så cykler vi lige sammen resten af vejen hen til der, hvor et eventet er. Det er et event, tøjmærket Envy holder for deres nye sommerkollektion. Vi skal op og se den, og Emilie kommer også, så det er mega hyggeligt. Så det bliver spændende, men jeg vender tilbage, når jeg lige har fået stylet mit hår. Jeg er lige på vej ud der, men jeg vil lige vise jer mit outfit. Så den her strikbluse, den er fra Gina's & Co. Og de her oversized jeans, de er fra Shein. Min taske her, den er fra Christian Dior. Det er deres double saddlebag, og jeg har købt den igennem Collector's Cage. Og så har jeg de mest stilede sko, jeg lige har modtaget. De er fra Kornbjerg Customs, og de matcher simpelthen med min taske, så det er ægte gennemført outfit, det her. Der kommer snart en giveaway ind på min Instagram, hvor I kan vinde jeres egen sko, hvor I selv vælger jeres custom. Så hop ind og følg mig på Instagram, eller i hvert fald bare lige følg med, og så kan I se, hvornår den kommer. Men jeg er på vej ud af døren. Jeg skal hen til Myrna nu, så jeg vil egentlig bare hoppe ned på min cykel. Hej. Jeg vil nok også i dag. Gør du? Ja. Det er langt til siden. Det er meget langt til siden. Ej, jeg har savnet dig. Lige måde. Nå, skal vi cykle? Skal vi cykle? Ja. Ved du, hvilken vej det er? Er det bare noget vej? Ja, og så til højre. Ja. Vi mødte lige Emilie. Hej. Hej. Så vi skal bare op til eventet. Det er lige heroppe, og det er som sagt Envy Event Summer Collection. The girls. Hej. Nu er vi lige kommet ind, og vi skal som sagt bare se min kollektion. Det første, der er kommet nu, men der er blevet gjort lækkert og shined flot op. By the way, hvis I ikke har opdaget det, så vi har også startet på YouTube. Link in the description. Svæv. Ja, hvor den kan vi tjekke ud, hvis det er. Det er jo gode videoer. Tak skal klokken den er 10 minutter i 5 lige nu, og vi har bare været her i noget tid. Det er faktisk ret hyggeligt, vi har været her i en time eller hvad? Ja. Vi har valgt os nogle lækre sommer-items, så det glæder mig til at vise. Og så har vi aftalt, at her senere, der, eller her lige om lidt, der tager vi ud og spiser noget mad på en café. Noget aftensmad. Café 22. Yes. Ved Søerne. Yes. Og det er fordi, at vi her klokken 19 er inviteret til den forpremiere, som jeg snakkede om tidligere. Og jeg glæder mig til at se filmen. Vi skal i bio i dag. Ja, måden vi skal i bio. Det har jeg ikke tænkt over. Vi skal i bio og se Undervand 2 også. Ja. Det har du lavet. Ja, det har jeg lavet. Det vil jeg faktisk gerne. Ja. Vi er jo biograf Mark og mig og Louise. Fordi at vi har... Spontant date er altid god. Ja, også fordi vi er sådan de eneste, der virkelig appreciater til biografen. Ja. Mange af os andre bliver sådan, åh, bio. Ja. Det er fucking hyggeligt. Ja. Jeg skal ikke under med det. Første gang, jeg skulle med Myrna i bio, så sagde hun, at hun skulle komme med en kompis og have en cheeseburger. Og så sådan spurgte jeg, sådan, er det en ting? Og Katrine var sådan der, ja, det er en ting, det skal hun altid. Hun skal altid sidde og gumle en cheeseburger. Det giver meget en periode. Jeg tror også bare, det er det der med at tage noget med ind, man ikke måtte, det var lidt sjovt. No. Crime writer. Nå, nu sidder vi her på Café 22. Emilie har lige joined, inden hun skal videre på en anden aftale. Og Katrine og jeg, vi har lige bestilt noget mad her. Så jeg har bestilt en chili con carne, for det var sådan lidt det sunde valg, føler jeg. Katrine og jeg har bestilt en pesto pasta og pork. Den gad jeg også godt spørge. Ja, den ser virkelig god ud. Ej, det der tårn, der er på. Men vi sidder bare herude til Søerne, og det er faktisk virkelig sådan dejligt lige her. Ja. Det er ret varmt, fordi der ikke er sådan så meget vind og sådan noget, men det er sgu koldt. Ej, må jeg ikke spise en chips? Så må man gerne komme. Jo, tak. Jeg en chips. Hey. Nu har vi fået spist, og vi står lige på vores cykler, fordi nu er planen den, at vi cykler hen til København H for at stille vores cykler, og så tager vi toget til Valby, fordi vi skal til den der forpremiere. Så ja. Yes. That me. Ej, det tror jeg, jeg har det nok af. Nu er vi kommet til hometown Valby, og det er lige her noget Nordisk Film ligger, så vi glæder os. Vi glæder os. Hvad synes du, at jeg skal lide? Jeg skal se filmen, og så kan I bare glæde jer til en røv, grineren, romantisk komedieagtig. Sådan. Sådan. Vi sidder inde på, vi sidder inde i salen nu. Vi skal huske at slå vores mobiler på lydløs. Og vi skal lige se en trailer på After 5. After Everything. Ej, hvor vildt. Nu har vi været til filmpremiere, og nu sidder vi i S-toget. Heading mod København H. Okay guys, så jeg er lige kommet hjem, og klokken den er 20 minutter i 10. Jeg er mega træt, så jeg skal også bare i seng nu. By the way, den der film, den var faktisk rigtig god. Og det synes jeg, den var, fordi at den havde ikke sådan bare den der basic romantiske fortælling med, at der
kommer en og møder en fyr, og i starten kan man ikke lide hinanden, men så kan de godt. Fordi det var det også, men det havde også en unik sidehistorie med noget poker og sådan noget storyline-agtigt. Sådan en unik fortælling, så den er værd at se, synes jeg. I hvert fald, hvis man er til sådan nogle teenage-romantiske og komediefilm, fordi det var faktisk også en komedie, der var sådan ret grineren. Men sagen er den, at jeg vil hoppe i seng. Jeg godt mærke sådan, jeg har lidt jetlag. Jeg bliver lige pludselig virkelig træt, og jeg føler sådan klokken virkelig meget, selvom den kun er lidt i 10. Men jeg vil få fjernet min makeup, og så vil jeg få børstet mine tænder. Husk, at jeg har den her rabatkode til Lyko. I kan tjekke det hele ud nede i min beskrivelsesboks. Og hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skrive hårspray, for det er det, der lige står her på siden af mig, som jeg faktisk lige skal have ryddet op. Men i hvert fald, så hvis du har set hele vejen hertil, så selvfølgelig tusind tak for det, og så vil jeg også et like react i din kommentar. Husk at følge med på Instagram for den der giveaway, og husk at abonnere på min kanal, hvis du ikke allerede gør det i forvejen. Og så har jeg lige mere at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Og der kommer nok en Australien vlog ud her allerede på torsdag. Hej!